Hej, jeg hedder Berit, og jeg er jordmor. Jeg har fået følgende spørgsmål fra en bruger. Jeg er 4 plus 3. Jeg kan læse forskellige steder, at det kan skade fosteret at drikke Pepsi Max. Jeg stoppede derfor med det, da jeg fandt ud af, at jeg var gravid. Dog kan jeg ikke se noget på Sundhedsstyrelsens anbefalinger omkring det. Vil det skade mit foster, hvis jeg drikker en Pepsi Max om dagen? Pepsi Max indeholder blandt andet koffein og sødestof. Det er de to syndere, der gør, at du skal overveje, hvor meget du drikker af det. Sødestoffet i Pepsi Max har igennem tiden været meget omdiskuteret. Men hvis du går ud fra Sundhedsstyrelsens anbefalinger, er det i begrænsede mængder ikke sundhedsskadeligt. Derfor fraråder man heller ikke at indtage det. Der er dog mange, som mener det modsatte. Så det er op til dig selv, hvem du tror har ret. De fleste meninger om sødestoffet bygger nemlig på valide undersøgelser. Koffeinen, som er i al cola, skal du som gravid begrænse. Det skal du blandt andet gøre, fordi at koffein er vanedannende. Så derfor er svaret på dit spørgsmål, at du skal forsøge at begrænse dit indtag af Pepsi Max. Hvis du kan undvære at drikke det dagligt, så vil det være bedst for både dig selv og dit barn. Men hvis det ikke er muligt, så bør du i hvert fald ikke drikke mere end 1-2 glas om dagen. Jeg håber, at det var svar på dit spørgsmål.